Dejligt, vi skal ud og rejse nu. Du synes alt for meget. Jeg er lige gået op i mit seng. Lad være og film mig nu. Vi er vågen, Max. I dag, der skal vi ud og rejse. Tasken er pakket, vi har alt det nødvendige med. Jeg ved ikke, hvad det her er. Så kører vi. Hvor skal vi hen, Leila? Vi skal til Ruders Grækenland. Korrekt. Er det inden? Er I også her? Hej, det er vi, skat. Vi snod os igennem, så ved jeg faktisk lidt. Prøv lige at tænke, far han kom med. Det går som om, han ejer stedet. Det var her, ikke? Ved du hvad da? Så lige bare give en gas. Tak. Godmorgen da. Det var faktisk egentlig bedre. Ja, det er lige til nok det her. Er folk morgen her? Ja, jo. Jeg skal selvfølgelig sidde helt for mig selv. Jeg har jo solbriller med. Kan I mærke varmen? Nu er vi kommet til den del af rejsen, hvor man sidder inde i en mega varm bus i en time, og så kom hen til sit hotel. Det er synes forfærdeligt. Men det klager jeg ikke. Hvilken mærke bus er det her? Nu er vi ankommet til vores hotel. Udenbart ligner det, at det er et rigtig fint hotel, så nu skal vi ned og se en af deres seværdigheder. Den er lidt lavere for bord. Det tror jeg faktisk er meget mærkeligt ud i kameraet, det her. Den bord, det er bare mega højt, Anna. Op, skål! Bund. Det er sangria. Nu skal I høre nogle af de her faciliteter, som det her hotel har. Hvad har du bag øret? I'm Batman. Vi ruller bare for. Fordi at vi har nemlig har udsigt. Det kan man bare overhovedet se. Det er bare pit. Wow. Der skal Max sove. Nej. Der er nøglen til det. Okay. Max. Nu er første dag ved at være gået her i Grækenland. Så fandt vi sgu en bar her midt i Grækenland, og jeg har fået min skøre hat på, så vi er klar til at se noget fodbold. Moren har fået en drink, jeg har fået en lille øl. Danmark. Denmark? Ja. Who's gonna win tonight? Denmark, of course. Alright. Okay, vi tager den en gang til så. Nu er det dag 2, og vi har faktisk fået godt vejr nu. Prøv lige at se, mand. Men så tænker jeg bare lidt på, hvor søndag er, for jeg er i Danmark. Hold op, det må være dårligt derhjemme. Det er faktisk, hvad vi lige skal se, hvordan det er i Danmark, så nu gør jeg lige sådan her. Ja, okay, det er som forventet. Jeg tror lige, vi går tilbage igen. Det er nu dag 2 herude på savannen. Jeg mistede et solbrilleglas. I dag der er vi inde i Zoo, og vi er inde ved Zoo i dag, og det var da utroligt med den. Det er strusser. Så sweet. Kæmpe strusser, det ligner dinosaurer næsten. Selfie! Ej, det her, det har jeg aldrig set før. Man kan gå så tæt på en anden. Vi hygger bare lige med nogle naber lige nu. Fint besøg. Ja. Åh. Hej. Nice. Der går sådan en trend rundt med, hvor man skal vælge, hvad sine venner skal have på til aften. Så jeg har været ude og shoppe lidt. Hvis jeg skal bestemme, hvad du skal have på, så er det sjovt. Nej, men mig lejler ikke med. Hva? Det er kun jeg. det kan jeg så sige, det gør jeg ikke. Jeg skal have til fodbold. Nej, men vi starter med mor. Hey. Prøv at lukke øjnene. Mhm.
Uha da. Værsgo. Ej. Er den ikke fin? Ej. Hvad er det? Tror I ikke, den passer til? Jo, mega meget. Ej, er det død i din hoved? Ej, det er det sgu også. Jo. Hvor er det der? Maja, så er det din nej, tur. Nej, jeg har ikke engang lyst. Uha. I størrelse små. Så må I åbne. Ej, det er bare løgn. Hvad står det på den? Det er bare lagerbier. Er det en trend, det her, at man skal gå rundt i det tøj? Trend? Det er tænder mit. Det er faktisk lidt cute. Mit, det er ja, så glæder jeg mig til at se mit. Hvad? Hvad er det? Ej, de er ikke slemt, Maja. Luk øjnene. Og du er faktisk så heldig, at du får en... Du får... Ja. Kom bare, jeg skal lukke øjnene, eller hvad er det, jeg er så hjertet sammen? Ved siden af din smart trøje, så får du også et andet supplement til... Nej, det viser det. Det er virkelig krass, det der. Stilet nok, ikke? Jo. Nå, men far, du har en ting til. Den er fandme også slem, den her. Jo. Ja. Du kunne ikke gøre det værre. Vi køber den. Hvad er det til? Ah, det er en kat! Hvorfor skal den til skoven nu? Han ligner en hiphopper! Vi skulle ud og se fodbold i aften, og det er familiens outfit for i dag, så... Ja, tak da! Hvor er du grænt? Ej, hvor er det pinligt! Hvordan kan man lave sådan her, det her? Et sygt måltid mad er nu overstået. Og folkene, det ser stadig dejligt ud. Og man skulle tro, at aftenen ikke kunne blive bedre endnu. Men det kan det. Vi skal ned i barnet, så skal vi over se fodspar. Fars kaskets eventyr. Jeg hedder Rasmus. Hej Rasmus. Hej så. Får jeg hatten? Så er der stadig én ting tilbage at give væk. Vi har fundet en anden heldig vinder. Magnus. Nu skal du se her. Kom så, hvor du! Det var det for i dag. Og det her, det er sådan, vi afslutter vores aften. I dag er det sidste dag, vi skal være her på vores hotel. Og jeg er to madammer. Hvad skal vi lave i dag? Tennis. Hva? Det er godt, vi snart skal hjem. Hvorfor? For nu kan jeg ikke være her mere. Nu er vores ferie ved at blive afsluttet, og vi er på vej hjem nu. Det er selvfølgelig ikke stoppet mor og far for lige at lave lidt hævn på os, så nu skal I lige se, hvad de har gjort. Altså. Og med det på, så siger vi tak fordi I så den her video. Hej hej.